Texas Cowboy. Der var dem, som jeg synes var interessant. Bjørn Ulebjerg og... Hvad var det her? Jeg fandt der en som er Iben Mosin og Lille Per Ole og Lisa. Spil en polka-spil, men... Kender du den, eller hvad? Nej, desværre. Jo, den her kender du. Med Lille Per. Hvem kender ikke den? Den her var alligevel ikke interessant. Den her var interessant. Er det et svært valg, jeg har? Der er alligevel 12 numre, hvis jeg tager 6 plader. Det er jo ikke den der. Kunne jeg bestemme mig, eller hvad? Var jeg hurtigt til at bestemme mig? Ja, det synes jeg. Så var vi ikke gong på med posen nogen steder, og så knækker de jo. Satan. Hvorfor kan vi ikke det? Grunk, siger jeg, så knækker pladerne. Det ved du da ikke, om det gør. Siger mig ikke, jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Altså, de boller, ja, på den ene, jeg skal have nogle højre. Hvad tror du, de koster? Jo. Det ved jeg. Jeg har fundet nogle 78'er. Lise? Ja. Jamen, jeg har ikke taget på det dig. Det er Lise. Undskyld. Hvad har du? Jakob, du gør... Ja, vi skal trykke på klok. Ja, vi har fundet 645 kroner. Det står der. Ja, det står der godt. Ja. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Er det 5 kroner stykket? Det må det jo være. En fra Fyn? Ja. Den kan du sgu da prøve Jeg kalder mig nu have den på original her nu. Ja. Og har du så prøvet at trække nu et kig? Ja, det er jo gode nok. Det er derfor 5 år så. Det er kvalivarer, du. Det er faktisk gode nok. Der er simpelthen... Det bliver sjovt at komme hjem og indspille dem. Ja. Øj, jeg må hellere købe en pose. Yes. Hvad koster en pose? Jeg tror, det koster 1 krone. Ja. Jeg får sådan en fin en Den er godt nok stor. Vi har ikke en, der er mindre, eller hvad? Den er godt nok altså, jeg synes altså godt nok, det er vanskeligt. Ja, meget. Men man skal jo gøre alt for kunderne, har jeg lært en gang. Hvad er den? Den er lige så stor. Her er Føtex. Ja, Føtex, det var bedre. Er den ikke bedre? Jo, tak. Den er lidt mindre. Jeg så der en her fra et eller andet Fakta. Fakta. Den er mindre endnu. Jeg tror, det er det samme som den her. Nå, okay. Så, jeg tager den her. Det er godt. Det ligger 2 kroner der. Det er fint nok. Det er godt. Farvel og tak. Hej, hej. Fik du lige købt dig nogle LP'er så? Hvad? Fik du lige købt dig nogle LP'er? Det er ikke LP'er, det her, Kim. Hvad er det så? Det er 78'er. 78. Det er noget andet. Det var dengang, man havde sådan en grammofon, hvor man trak den op. Ja, okay. Hvad med? Har du noget, du vil sige til det sidste? Det der over, kunne jeg godt tænke mig, når jeg skal huske.